er vi i gang med kommatal. Og der står tingene på dansk? Ja, alting. Og jeg kan bare lide at lærerne taler dansk, fordi jeg forstår det bedre. Tysk kan jeg også rigtig godt forstå, men nogle gange ser nogle ord forkert i tysk. Vi taler dansk hjemme, fordi vi er dansk familie. Undtagen min far, han er lidt tysker. Han blev født i Tyskland. Jeg også, men min mor er dansker, og min far er tysker. Mine brødre, de blev født i Odense. Hvad er det så, der sker, hvis nu der er en, der kommer til at snakke tysk herhjemme? Så siger jeg, at du taler dansk, fordi ja, det er bare det, det har, hvad hedder det, mine forældre har sagt før til mine brødre. Og nu kan jeg også godt lide at sige det.